det smager af livet, det består i, at man ankommer. Man ankommer et eller andet sted. Så man er i en lufthavn, der er helt fremmed, helt ny. Og man er skide nysgerrig, og også lidt nervøs. Det er sådan en eksotisk lufthavn. Den er en stor by, men alting er anderledes. Og folk ser anderledes ud. Bagagen kører anderledes, synes jeg, rundt. Og man er ikke helt sikker på, at man får den. Og man skal vente, og man venter, og man er helt... Altså, jo længere tid der går, mere overbevist bliver man om, at man får nok ikke sin bagage. Nu er det helt fremme sted, hvor man især har brug for de ting, man har med, ikke? Så kommer den bagagen. Og så går man udenfor. Og så er man ude i kaos. Det synes jeg. Man kommer, og man er der lige pludselig. Og man har en masse usikkerhed og en masse... Det kan også være... Altså, man kan være virkelig så urolig, at det gør ondt. Altså, lander der, det der sted. Jeg er tit nervøs for at komme. For jeg ved ikke, hvad der er. Og jeg ved ikke, hvor vanvittigt det er. Og hvor usikkert det er. Det ved man jo ikke rigtigt. Og hvis man ikke har nogen, der skal møde en, ja, så står man over for en udfordring, for at sige det mildt. Og så kommer man hen til sit hotel til sidst, og alt er godt. Altså hotellet er godt, og der er man så også afklaret med turen ind, og man har stadigvæk sin bagage. Og det er simpelthen ankomsten. Det suger jeg til mig. Vi er fremme. Vi er hjemme. Vi er i Casa Eleanor, Andalusien. Caracas. Når solen den forsvinder fra de hjemlige himmelstrøg, så forsvinder jeg også sydpå til Spanien og mit luksuseksil for at tage mig som en tosse på Costa del Sol, hvor solen den danser. Jeg kan lige fortælle dig, det er jo Oceano-grisen det her. Det er jo et kært minde, vi har på sidste tur. Den er jo blevet en klassiker. Så det er jo... Nej, det er en klassiker. Vi var på den 3 gange. Så det er en klassiker. Okay. Folk hernede kalder mig Otto. Så snart jeg så det hele gå af helvede til, var jeg pist væk over samtlige bjerge. Og danderer den nu flittigt i dansker koloni, med pension hjemmefra i reserve. På Costa del Sol, hvor solen den danser. En inciterende flamingo i min swimmingpool. Har keep cool altid været mit motto. Mit navn er Günther, men folk hernede kalder mig Otto. For øjeblikket har vi det herligt her på Costa del Sol, i vort nynazistiske og asociale sammenhold. Men den dag rødrusserne kommer, og det gør de jo nok igen, har jeg solgt min hacienda og købt en ny Californien. Herfra skulle lige være den, at der fyre var en visionær klasse,
der så frem den var til stede den dag i dag, ville lade fattig røv og skvader ud af gasse på koste del sol, hvor solen den danser. Så vi sidder her på toppen af 3. pitch på Zeppelin, lige inde i Gortsen. This famous Gortz, El Choto. Så det her, det er den hårdeste, det er så krogspidsen, eller den der, altså det var den forrige pitch. Det er vi sidder på toppen af. Det her, det er krogspidsen. 6C+. Og så Det bliver rimelig vildt. skal vi lige have lavet den, og så skal vi over og køre på de der. Så skal vi over videre på toppitchene derovre. Derhen. Fedt, mand. Hvem er det, du er her med? Jeg er sammen med Dave Graham, Chris Sharma, Nalla Hukka Taimal og resten af crewet, ikke? Altså, Fuck, det er godt. Daniel og Paul. She said I love you, boy, I love you so. She said I love you, baby, oh, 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 oh. She said I love you more than words can say. She said I love you, baby, hey, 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 baby. So I say, what you saying, girl, it can't be right. How can you be in love with me? We only just met tonight. So she said, boy, I loved you from the start. When I first heard love goes down, something started burning in my heart. I said, stop this crazy talk. Leave right now and close the door. She said, but I love you, boy, I love you so. She said, I love you, baby, oh, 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 oh. She said, I love you more than words can say. She said, I love you, baby, hey, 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 babe. Yes, she did. So now I'm up in the courts, pleading my case from the witness box, telling the judge and the jury the same thing that I said to the cops on the day that I got arrested. I'm innocent, I protested, she just feels rejected. Had her heart broken by someone she's obsessed with, cause she likes the sound of my music. She makes her a fan of my music, so why love goes down makes her lose it, cause she can't separate the man from the music. And I'm saying all this in the stand, when my girl cries tears in the gallery. This has got bigger than I ever could have planned, like that song by the Zootons, Valerie. So the jury don't look like they're buying it, and this is making me nervous. Arms crossed, screw face like I'm trying it. The eyes fixed on me like a murderer's. They wanna lock me up and throw away the key. They wanna send me down, even though I told them she